Goddag og velkommen til Filmulen. I dag skal vi anmelde endnu en film, og denne gang skal jeg anmelde Assassin's Creed. Se, det er en film, der foregår her i nutiden. Der følger vi med en, der hedder Calum. Jeg tror, det er sådan, det udtales. Han ryger hen til sådan en sted, hvor der er andre snigmordere. Der kommer han ind i sådan en maskine, hvor han skal genopleve en af sine forfædres fortid i slutningen af 1400-tallet. Og fordi at den her gruppe her, de vil jo gerne vide, hvor der er en bestemt artefakt, hvor den er skjult henne. Og det skal de bruge hans hjælp til. Men for at ligesom se, hvad det egentlig handler om, så kan I jo lige prøve at se den her trailer her. Where am I? At 6 p.m. yesterday evening, you were executed and pronounced dead. You no longer exist. What kind of prison is this? It's not a prison. You're about to enter the Animus. What you're about to see, hear, and feel are the memories of your ancestor, who has been dead for 500 years. What do you want from me? Your past. Welcome to the Spanish Inquisition. I am a god, even though I'm a man of God. My whole life in the hand of God. So y'all better quit playing with God. Det så meget spændende ud, gjorde det ikke? Se, det gode ved filmen, det er, at den er faktisk bygget rigtig godt op. Der er nogle rigtig gode skuespillere med, som lever ind i deres roller. Og der er nogle gode kampscener, og når der ligesom sker noget, så er det ligesom så, hvor man ligesom låser sig fast. Man lever sig ind i det, og det er simpelthen spændende at følge med i, så det er jo faktisk meget godt. Det dårlige ved filmen, det er, at jeg må ærligt indrømme, i begyndelsen, der havde jeg lidt svært med at følge lidt med i det, fordi at komplottet, den var lidt forvirrende i begyndelsen af filmen. Men det ændrer sig, når man så kommer længere ind i filmen. Men det, jeg sådan savner lidt i filmen, det er, at der er ikke så meget den der skæve humor, hvor man tænker så lidt, det var faktisk ret sjovt. Ej, det var der ikke sådan meget, så meget med, fordi at det var mest alvorligt det meste af tiden. Så der vil man savne lidt, at der mangler lidt komik i det og sådan nogle ting der. Og så synes jeg også, at farverne i under hele filmen, det var lidt sådan lidt kedeligt i det, og det gjorde sådan, at det var sådan rigtig trist og dyster og sådan noget der. Det fungerer rigtig godt nok, når det er i den her film her, men jeg synes godt, den kunne have piftet sådan lidt mere op i farven. Og nu til bedømmelsen. Det var en rigtig god film, det synes jeg virkelig, det var. Men fra min side, der får den altså kun 3 diske. Den får 3 diske, fordi den har nogle gode action-scener, og den er flot i grafikken og så videre. Men den kunne godt have fået 6 diske, hvis der er kommet lidt mere humor i, og farverne kunne måske godt have piftet lidt op. Men ellers er det en rigtig god film, og man...
Og det er en af de film, som er bygget rigtig godt op fra spillenes univers. Men det var sådan set det, vi kunne nå for den her gang. Men følg med til næste gang, hvor vi anmelder flere film. Tak for nu, og på gensyn.